Det her det er Lisa Screencast, og jeg har valgt opgave B, som egentlig består af 2 dele, hvor første del går ud på at bestemme differentialkoefficienten for f af x, når er lig med x i anden. Det jeg så har gjort, det er, at jeg har valgt at bruge opskrift 1, som lyder f af x0 minus f af x divideret med x0 minus x. Og det er jo differentialkoefficienten for x i anden, jeg skal finde, så det sætter jeg ind på, her. Jeg får altså x0 i anden minus x i anden, divideret med x0 minus x. Og for at komme videre med det her, så bruger jeg den tredje kvadratsætning, som egentlig ikke rigtig er en kvadratsætning, men så får jeg altså x0 minus x, x0 plus x, divideret med x0 minus x. Så kigger jeg så på den her ryg her, og jeg ser, at den kan forkortes, fordi at x0 minus x og x0 minus x, det går ud med hinanden. Så jeg har egentlig kun x0 plus x tilbage. Og så sidder man egentlig lidt fast, men så spørger man sig selv, hvad sker der, når x nærmer sig x0? Og det der sker, det er jo, at hvis x kommer ned og er i et punkt lige ved siden af x0, så er det jo på at sige lige x0. Så man siger x0 plus x0, det er så 2x0. Og det har egentlig som en differentialkoefficient, som er så f af x i anden lig med 2x. Og herefter kan jeg så lave anden del af opgaven, som er at bestemme f differentieret 4. F mærke af 4 hedder det. Og det har jeg så gjort ved at sætte 4 ind på x's plads. Altså f mærke af 4 er lige 4 gange 2. Og det er så lige 8. Så jeg har altså en hældning på den her linje, som er 8. Og da opgaven egentlig lidt er slut her, har jeg valgt at også lave tangentens linje i et punkt, der hedder 4, f af 4. Og det jeg så har gjort, er, at jeg allerede kender a fra den tidligere opgave, som jo var lige 8, som vi fandt ud af hernede. Og jeg kender også x, da jeg har fået et punkt, der hedder 4, f af 4, som x er altså 4. Og så skal jeg for at finde tangentens linje, så skal jeg først finde y. Og det gør jeg ved at sætte f af 4 ind i min funktion, som jeg var herovre, som var x i anden. Så 4 i anden, det er altså 16. Og herefter så kender jeg jo både a, x og y. Og tangentens ligning, der lyder y er lige med ax plus b. Og ved at vende den om, så kan jeg jo finde b'et, som er det eneste, der mangler at finde, så jeg isolerer til b. Og finder ud af, at b er lige med y minus ax. Og da jeg jo både kender mit y og mit a og mit x, så kan jeg egentlig rimelig hurtigt regne mit b ud. Så vil jeg sige 16 minus 8 gange 4. Og det er så 9 minus 16. Og nu har jeg egentlig min tangentlinje, som altså er y er lige med 8x. Altså a og x, 8x, minus 16 som er b'et. Altså y er lige med ax plus b. Og hvis jeg så sætter den ind herovre i en graf, så kan man jo se, at det passer egentlig meget godt med, at den skærer i 4,16. Som er også den skærer 4,16. Som var punktet, jeg fik. Så tangentens linje for det her punkt er altså y er lige med 8x minus 16.